Så er der mad med nosser i igen. Vi skriver nu 2017, og jeg har rigtig mange ting, vi skal lave i år. Men inden jeg vil snakke om det, hvad vi skal lave og kigge på, så har jeg en lille vigtig ting, og det er, at jeg har brug for jeres hjælp. Det er for, at jeg kan lave de her videoer, så har jeg brug for, at I abonnerer på YouTube-kanalen. Og lige nu ser du sikkert den her på Facebook, men du skal over på YouTube for at abonnere på mig. Det gør du ved at trykke på det lille YouTube-logo, der sikkert sidder hernede i bunden. Så kommer du til YouTube, og der står en rød knap, hvor der står abonner. Jeg sidder og trykker på den, og jeg vil blive rigtig glad, hvis du kommenterer, eller giver thumbs up eller ned. Det må du selv om. Så kan vi blive ved med det. Nogle af de ting, vi skal kigge på i år, det er blandt andet knive, og jeg har faktisk lige været ude at handle 3 af de frækkeste knive, man kan få på nuværende tidspunkt herhjemme. Det er simpelthen et samurai-sværd til dit køkken. Kan du bare se. 65 lag stål. Håndsmedet japansk. Den her, den er endda nummereret. Der er kun lavet 3.333 af den her model. De er sindssygt skarpe. Nu prøv at se det her. Kom nu. Der var. Vi skal snakke om, hvorfor man skal have gode knive, og hvordan man passer på dem. Vi skal blandt andet snakke om strygestål. Hvad for nogen, og hvilke, og hvad skal du vælge, og hvordan passer man godt på sin knive. Vi skal lave mad på nogle sindssygt fede franske stegepander. Det er jern. Og de er helt vildt fede. De går fra bål til induktion. Og så bliver de virkelig varme, sådan at når du steger en steak eller noget, så sker der noget lige med det samme. Super fedt produkt. Vi skal lave masser af mad. Og jeg tror faktisk, det næste vi skal lave, det skal være pizza på grill. Og det skal vi, fordi i forleden aften, der gad jeg ikke at lave mad, og så gik jeg over til mit lokale pizzeria og bestilte en pizza. Og altså mage til dårlige ostehjul, jeg fik med hjem. Altså, for det første, så var det ikke skinke, det var bov. Og der var et eller andet revet ost ovenpå, som ikke havde set skyggen af mozzarella. Og jeg er helt sikker på, at tomatsaucen, der var under, den var købt på dåse. Så vi laver det selv i grill. Kommer til at smage og se ud som fuldstændig som en italiensk fyret ovnpizza. Og vi laver det på bøgebrænde blandt andet. Hvad skal vi mere lave i år? Jamen, jeg har sindssygt mange opskrifter på mad, vi skal lave. Vi skal lege med alle mulige fede gadgets. Vi skal lave optagelser med drone og alt muligt frækt. Så vær nu sød og abonner på YouTube-kanalen. Jeg har fortalt, hvordan du gør. Ellers så spol tilbage og se igen. Vi ses meget snart. Mad med nosser i.